What's up, League Gaming Amnesia? Det er mig, Steffen, der spiller med Rasker, yeah, på en vejl. Og i sidste video spurgte jeg om, at der var noget, jeg skulle ændre herinde i vores, inde på vores hold. Og jeg tror da lige, jeg fik et par kommentarer med nogle ting, jeg kunne ændre. Og en af kommentarerne, det var, at jeg skulle ændre ham her, Yates. Fordi han kun er 57 til ham her Duffy, fordi han er 62, og jeg ved ikke hvorfor vi ikke har ændret det før. Jeg har åbenbart ikke set det, men det har jeg nu, og tusind tak for hjælpen med at få mig til at indse, at Duffy han faktisk var en lille smule bedre. Jeg fik også en kommentar, hvor der stod, du skal lave en 4-4-2 opstilling. Det kunne godt tænke mig at spørge, hvorfor? Jeg kunne godt tænke mig lige at få at vide, hvorfor en 4-4-2? Er det ikke godt nok det her? Eller hvordan? Jeg kunne godt tænke mig, hvis det er, at der er noget, jeg skal ændre eller noget, at man så skriver, eller giver mig en grund til, hvorfor jeg skal ændre det, som jeg skal ændre. Men anyway, der var også en, der spurgte mig, om jeg ikke skulle have sat sværhedsgraden lidt op. Nu er det, at jeg har vundet 4-0 og 4-1 og 4-0 og 5-0 og sådan noget der. Det kan godt være, at vi skal det på et tidspunkt, men ikke lige nu. Fordi nu går det lige så godt. Men hvis det bliver ved med at gå, altså på samme måde med 4-0 fucking hele tiden. Eller 4-0, 5-0, 6-0, hvad ved jeg. Hele tiden. Så kan det godt være, at jeg sætter det lidt højere op. Fordi den er professionel nu. Og den var på en tak højere end professionel før. Og da det var før, der fik vi 1-1 og tabt 0-1 eller sådan noget. Så indtil videre, så kører vi med professionelt, men hvis det bliver ved med at være nemt på den her måde, så sætter vi det selvfølgelig op, fordi så er der ikke noget i det. Men indtil videre, så bliver vi på professionelt. Så vi skal bare fortsætte, uha, ikke særlig mange dage til næste kamp, og det er endda en pokalkamp. Men prøv lige at tænke, det bliver virkelig fedt, hvis det er, vi kommer op i Premier League på et tidspunkt. Det bliver sindssygt. Lille Port Vale. Kom nu! Jeg er ligeglad med de der nyheder, der ikke omhandler Port Vale. Fucking lige meget, det er lige meget jo. Og transfervinduet, det slutter snart, kunne jeg lige se. Næste kamp. Spilkamp, og det kan være, at vi skal spille i de sorte dragter i dag. Kommer ind på, hvordan modstandernes dragter ser ud. Skal lige se her. Hvid. Hvis der vi nu tager de her dragter, vores hjemme. Ja, det er sgu fint det her. Det er fint. Så må vi prøve at spille kampen. Og vi skal lige se, om der er noget, vi skal have ændret her. Fordi det er jo ikke særlig mange dage siden, vi har spillet sidst. Det kunne godt være, at Holst havde mig lidt for gammel til at holde på energien, var. Lille Holst. Vincent, ham skal vi have ind i stedet for, fordi Vincent, han er pissehamrende god. Skal vi lige prøve at tage en anden forsvar ind? Center. Bak, eller hvad fuck det hedder. Ja, med kombi, hvorfor ikke? Altså ser det jo nogenlunde fint ud. Ben siger, han vil jeg gerne lade blive inden, fordi han er pissegod. Og for satan, der er mange folk, der siger til mig ind på Gaming Emanation, lad være med at bande så meget. Nu kæft, man. Jeg bestemmer selv, det er min video. Jeg bestemmer selv, hvor meget bande eller hvad. Hvis jeg har lyst til at bande, så er det det, jeg gør. Okay, Miri Williams, hun skal vi have ind på indskiftnings. Det ser sgu godt ud, det her. Færdig. Og så spiller vi kamp. Vi ses efter kampen. Scott McBeany is the man with the whistle. United starting the game, they've kicked off. Wonderful interception. But this could be a chance. Well executed. That's a clever pass. Takes the shot off, and he's put it away.
Norris. He's cut it out, and he's cut out the danger. No mistake about that. What a chance here. And it leads to this shot, and they've scored again. Well, how about that? They've scored again so quickly after the earlier goal. Well, it's one down, isn't it? Vincent. Well, can you believe what we've seen in the first half? Half-time. Well, the first half has given us a bit of a guide here as to what's going to happen. Still great anticipation here as we get ready for the second half. Daniel Jones. How frustrating is this for the other team, trying to get the touch of the ball? Good pass. And here's the shot. What a goal. The home team about to make a change. Vincent. This is the chance. And he's going to shoot. And here's the shot. Well, there's an injury here. Well, that's a shame. It's always tough to see a player have to go off through an injury. But the substitute is ready to try and make his mark. And they've got the ball back and they want to use it and get forward. And he drives for goal. He stopped the first shot. Saved again. And this time it's a corner. That's a corner. This is the shot count. And it's a heading chance now. Well executed. That's good support play from his teammates. They've linked up well. What a chance! Oh, how has he failed with that? And that will be a corner. And in comes the header. And it's in! The header! Great goal! He really climbed. Got great power to it, and it raced into the back of the net. Oh, what a corner, what a well-worked corner that was. Everybody knew. Anticipation leading to the interception there. Lost his marker there cleverly. Great chance, goes for goal. What a brilliant goal. Not any other consolations from it. It's finished now with the final whistle. Nej, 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 nej. Godt nok vandt vi 3-1. Men Ashley Vincent, en af vores gode mænd, godt nok en reservespiller, men alligevel, Ashley Vincent er blevet skadet. Diagnose, forstuvet ankel, han må sidde over i 4 uger. Så det kan godt være, at vi lige skal hurtigst muligt finde en erstatning. Ja, det skal vi jo selvfølgelig. Så har vi her Vincent, 59. Han har scoret et eller to mål for os. Nu vil vi se her, hvem kan vi bruge i stedet for. Vi kan bruge Mary Williams, det er godt nok. Så må vi bare vente 4 uger og se, hvordan fanden vi lige skal klare os uden Vincent. Ej, det er bare gas. Anyway. Vi vandt 4-0. Eller ikke. Jeg fucker helt op i det nu. Vi vandt 3-1. Og det var faktisk en rigtig, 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 rigtig god kamp. Og vi ser lige her gennemgang af Leeds United mod Port Vale. Port Vale har kørt sejren hjem i deres seneste kamp i dette års Capital One Cup. Selvom de langt inde i kampen lignede det svageste hold, lykkedes det dem alligevel at vinde 3-1 over et tydeligt skuffet Leeds United hold, der havde regnet med, at pokalen ville blive deres i år. Men det gjorde de ikke! Dumme, dumme Leeds. Okay, vi skal bare fortsætte.